Er du træt af at holde i lange køer i bil på vej til skole eller arbejde, og at der aldrig er en parkeringsplads, når du ankommer? Og er du træt af, at der altid er proppet i bussen om morgenen, så du er nødt til at stå fastklemt mellem alle de andre? Du kan nu slippe for lange køer, fyldte parkeringspladser og proppede busser ved at bytte bilen eller bussen ud med en elcykel. Ved at vælge elcyklen, så gør du det ikke kun for din egen skyld, men også for miljøet. Samtidig kan elcyklen sagtens erstatte de ture, hvor bilen normalt vil være blevet valgt. Og den er også den grønneste og billigste model at tage, hvis man vil erstatte bilen. Elcyklen giver dig et frisk pust i din travle hverdag. Så når du ankommer i skole eller på arbejde, så er du klar og udhvilet til at takle dagens forhindringer, som du nu kommer ud for. Elcyklen dræner dig nemlig ikke energi, men giver dig det boost, du har brug for til resten af dagen. Prøv at høre på nogle af vores glade kunder, der valgte at skifte bilen og bussen ud med en elcykel. Jeg plejede at tage bussen i skole, men man kunne aldrig ramme bustiderne, og busserne var altid proppet. Så nu har jeg fået mig en elcykel, og den har vendt op og ned på min hverdag. Jeg er meget mere frisk. Da jeg startede med at køre bil, så blev jeg altid sur om morgenen, fordi at der var kø, og så når jeg nåede frem til skolen, så var der ikke nogen parkeringsplads, så jeg kom for sent. Men nu når jeg har en elcykel, så kommer jeg til tiden, og jeg er frisk og veludviklet til at lære en masse. Elcyklen er et langt bedre valg end bilen og bussen, da det både er billigere for din pengepunkt, og så er det bedre for omgivelserne. Så gå ind på vores hjemmeside og køb din helt egen elcykel i dag, hvor du også samtidig kan læse mere om de fordele, der er ved at have en elcykel. Vi ved, at du aldrig vil fortryde det.